Møgeltønder er atter trukket i festtøjet i anledning af den kongelige barnedåb i dag. Fra nær og fjern er folk stemlet sammen for at følge begivenheden på nærmeste hold. Og rundt om i landet følger 100.000 med. Den lokale entusiasme er ikke til at tage fejl af, og i dag er vi alle lokale. Vi ikke blot følger med i begivenheden, vi lever med i den. Danmarks nye prinsesse er privilegeret. Og her tænker jeg ikke først og fremmest på, at hun er født ind i den kongelige familie og skal bo på et slot. Men jeg tænker på den omstændighed, at hun fra starten af har tre brødre, der vil vide at stille op for hende, beskytte hende og også opdrage og måske forkæle hende. Inden hun overhovedet lærer navnene på sine tre brødre, så vil hun fornemme nærværet af prins Nikolaj, prins Felix og den lille prins Henrik. Som den yngste i børneflokken vil hun også være privilegeret af forældre og bedsteforældre, onkler og tanter og alt, hvad der kan nævnes af slægtninge og venner. Alle vil gøre deres til, at hun får lov at vokse op som andre små piger, omgivet af kærlighed og nærvær. I dag kommer I sammen med hende til dåb. Det udtrykker en samhørighed, som intet menneske kan være foruden. Vi er skabt til at høre sammen med andre, og vi vokser op i en bestemt sammenhæng, der får betydning for os senere i livet. Unge mennesker, de vil så gerne være unikke, og gør også ofte meget for at vise det. Jo ældre man bliver, jo tydeligere bliver det, at vi på godt og ondt er præget af de mennesker, vi er vokset op sammen med. Vi kan senere i livet gøre oprør mod vores opvækst, men vi kan ikke gøre den om. Samtidig med, at hvert eneste menneske er noget helt for sig selv, er det altså også noget sammen med andre, med familie, venner, naboer, kolleger. Alle får vi vores del af livets glæder og sorger, vanskeligheder og opgaver. Så er det godt at vide, at vi ikke skal bære vores skæbne alene, men sammen med de mennesker, vi til daglig lever med. Den dimension i vores tilværelse understreges stærkt ved barnedåben, hvor det netop er vores nærmeste, der bogstaveligt talt har båret os hen. Man kan måske kalde dåben for samhørighedens sakramente. Også fordi selve dåbshandlingen udtrykker den stærkest tænkelige samhørighed med vores himmelske far. For også Gud omslutter dåbsbarnet med sit kærlige nærvær, ikke blot i dag, men alle vores dage. Ja, siger Paulus i denne søndags episteltekst, intet og ingen overhovedet kan skille os fra Guds kærlighed i Kristus Jesus. Vi er uadskillelige, for Guds kærlighed er større og stærkere end alt andet, selv synd og død. Dåben er således et privilegium, som Gud under os alle. Det er Jesus selv, der har befalet os at døbe i Faderens og Sønnens og Helligåndens navn. Dåben er ikke noget, vi har fundet på, men det er noget, vi har fået givet af vor Herre og Frelser, Jesus Kristus. Og det er en gave for livet, til daglig glæde og opmuntring, og til trøst og støtte i tunge dage. Dåben holder os fast på, at livet er mere end det, vi selv kan gøre det til, og større end vi selv kan forstå. Vi hører ikke blot hjemme i et land og i en familie. Vi hører hjemme i Guds evige rige. Et dobbelt borgerskab, der giver os dobbelt identitet.
Vi er på den ene side af mennesket, bundet af syndens og dødens vilkår, men vi er også på den anden side af Gud, genstand for hans faderlige omsorg og kærlighed i liv og i død. Vi hører sammen med vores familie, men vi har også Kristus til bror og Gud til far. Ved dåben i dag bliver den nye prinsesse også medlem af den danske folkekirke. Det er et privilegium at høre til i et folk og en kirke, der igennem århundreder har været vævet ind i hinanden. Det har været med til at sikre sammenhold og sammenhængskraft i vort folk. Naturligvis kan man godt være dansk uden at være døbt. Det gælder faktisk i dag omkring 30% af de nyfødte. Men det gør ikke dåben mindre betydningsfuld. Tværtimod. Det at være rodfæstet i et bestemt folk og en bestemt tro er nemlig retningsgivende for mangt og meget i vores liv og er for øvrigt også med til at gøre mødet med mennesker af anden tro muligt og meningsgivende. For kun den, for hvem troen er pulsslaget i livet, kan fatte, at andre kan have det på samme måde. Men kristen troen er ikke et privilegium for os danske alene. Det er for alle folk til alle tider. I dåben får vi fællesskab med alle døbte og med den Jesus Kristus, hvis ord rækker til verdens ende. Som en kilde til tro, håb og kærlighed. I dag som før. Amen. Modtag det hellige korsets tegn både for dit ansigt og for dit bryst. Til et vidnesbyrd om, at du skal tilhøre den korsfæstede Herre, Jesus Kristus. Hvad er barnets navn? Athena, Marguerite, Françoise, Marie. Athena, Marguerite, Françoise, Marie. Jeg døber dig i faderens og i søndens og i Helligåndens navn.